Og velkommen til den her video, som i dag bliver et lille try-on haul. Det her, det er alle de kjoler, jeg kommer til at have med til Italien her til sommer. I sommerferien, vi skal til Italien. Jeg glæder mig sindssygt meget. Så her er et lille try-on haul med de kjoler, jeg skal have med. Den første kjole er den her mega søde grønne. Sådan, det er lidt svært at forklare printet. Det er egentlig bare de her søde blomster, og den er virkelig, virkelig pæn og rar at have på. Den er sådan dejlig blød i materialet. Den er fra H&M og er i en størrelse small. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget den kostede, men jeg tror, I kan finde den i H&M's butikker eller online. Så holder vi det grønne tema, fordi jeg har også en til grøn kjole. Jeg synes, den var virkelig sommeragtigt. Løs i bunden og stram om bam og om livet cirka. Den har det sødeste print også, med blomster på. Den er også grøn, og den er virkelig pæn. Den er fra Shein, og er i en størrelse small. Den næste kjole er virkelig, virkelig, virkelig sød også, men jeg tvivler lidt, om jeg tager den med, fordi den er virkelig svær at have på og tage på, og jeg ved ikke, om det sådan rigtigt er mig. Der er virkelig mange snore, og jeg synes, det er virkelig forvirrende. Ja, sådan her. Den skal rundt om her, og den her snor på ryggen. Der er igen fra Shein, og igen i en størrelse small. Og den er bare, altså den er virkelig sød, og farven er virkelig køn, men jeg ved ikke, der er et eller andet over den, jeg ikke så godt kan lide. Og det er jo bare min mening, det er en mega sød kjole, men der er bare et eller andet til mig, der er ikke, altså der jeg ikke synes er så flot. Nu til den næste kjole, som helt sikkert er min yndlingskjole. Den er mega, mega sød, og igen fra Shein, og igen i en størrelse small. Den har det sødeste print, og det minder mig om sådan japansk kirsebærtræ eller sådan noget blomst. Altså, det er sådan virkelig sød. Den har igen sådan noget strækkemateriale op fra barmen og ned til lårene. Så den sidder dejligt tæt på kroppen. Sidst en lille folde, eller lille sådan en, ja, detalje hernede, som jeg synes er virkelig sød. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, men det er virkelig, virkelig sødt. Og nu til den sidste kjole, som jeg kun kommer til at have på, hvis vi skal ud og spise eller et eller andet. Om aftenen måske, fordi den er meget sexet. Det er sådan en her med blonder. Jeg synes, den er virkelig pæn. En sort med blonder, og så har den sådan en bøjle til barmen. Og den er ret kort og meget tæt på kroppen, og derfor jeg betragter den som sådan en sexet kjole. Den er fra H&M. Og i en størrelse ekstra small. Og den er nok lidt for sexet, hvis man skal bare på familierejse, men jeg synes stadig, den er virkelig, virkelig pæn. Nu til en kjole, som jeg ikke bruger som kjole, men faktisk teknisk set er en kjole. Det er lidt forvirrende, men når jeg viser sådan, så giver det nok god mening. Den er virkelig sød, og den kommer jeg til at bruge ud over mit badetøj. Den her har sådan et two-piece, men alligevel hænger de stadig sammen. Sådan en rund ring her. Det er virkelig svært at se på bøjle, men når den kommer på, så er den virkelig, virkelig pæn. Jeg fik ikke sagt, hvor den var fra, men den her er fra H&M og i en størrelse ekstra small. Det var faktisk alt for det her haul. Hvis I kunne lide det, så må I meget gerne give et like og abonnere, så vil jeg blive rigtig glad. Og så ses vi faktisk egentlig bare i næste video, som bliver lige om lidt, fordi jeg har en virkelig, virkelig fed video/videoer kommende i fremtiden. Så hvis du ikke vil gå glip af det, så må du meget gerne også trykke på klokken. Hej hej. Jo, ej, jeg nåede mit motionsmål. Nu skal man jo bare rydde op.